Barnet det kan se allerede fra fødslen. Det kan skelne omrids, se ansigter og simple mønstre. Barnet kan være meget intens til sin kontakt, og det vil iagttage jer med en særlig opmærksomhed. Det er vigtigt for barnets udvikling, at I har øjenkontakt med det. Barnet vil nyde at kigge på jeres ansigter, og allerede tidligt vil det begynde at studere ansigtsudtryk, og det vil forsøge at efterligne mimik. For eksempel hvis I rækker tungen, så vil barnet forsøge at gøre det samme. Barnet kan allerede fra fødslen genkende og høre lyde og stemmer. Det vil nyde at blive talt til og sunget for, og det vil stimulere barnets sproglige udvikling. Jo flere sanseindtryk og oplevelser barnet får, jo mere nysgerrigt vil det blive. Men vær opmærksom på, at det nyfødte barn det har behov for meget søvn, og i den første måned vil der kun være kortvarige perioder, hvor barnet er vågent og kan stimuleres.